Velkommen til Hagen Cars. I dag der slipper I sgu for de andre, så I må nøjes med mig. Vi har også Toyota GR86 i den her uge. Så jeg er simpelthen nødt til at påtage mig det hårde arbejde, der hedder sig, at skulle teste den her bil og lave en video om den til jer. Og det er godt nok bare virkelig ærgerlig over. Det er en af mine yndlingsbiler. Den her bil, den er det perfekte bevis på min kontroversielle holdning, der hedder sig. Hestekræfter er fuldkommen ligegyldigt i 2023. Størstedelen af nye biler, de er relativt hurtige. De er sikkert hurtigere end den her. Og accelerationerne, de bliver også hurtigere og hurtigere. Men helt ærligt, jeg kunne sådan set ikke være mere ligeglad. Om en bil, den går fra 0 til 100 på 5 sekunder, på 6 sekunder, på 4 sekunder. Det er sådan set fuldkommen ligegyldigt. For mig, der handler det meget mere om følelsen. Følelsen af bilen. Følelsen, når man tager et sving. Og det gør den her bil bare fuldstændig perfekt. De fleste biler i dag, de accelererer desuden også fuldkommen udramatisk, synes jeg. Der er ikke nogen sådan form for karakter i det. Det er bare sådan en maskine, der bare gør det, den får besked på, hvilket også kan være sindssygt fedt. Men det bliver også bare hurtigt kedeligt, synes jeg. Efter en uge med en bil, der accelererer hurtigt, jamen så ved man sgu, hvordan den gør det. Så ved man, hvordan det føles. Det er ikke, der er ikke noget specielt ved det mere. Og det, ja, det kan jeg sgu bare ikke helt se idéen i, for at være helt ærlig. Jeg vil meget hellere en bil, der ligger fedt i svingene, og som man kan mærke, og som man selv skal skifte gear på. Det er sgu da fremragende. Det bliver aldrig gammelt at tage et sving. Det bliver aldrig gammelt at få et perfekt gearskifte. De ting, det bliver aldrig sådan kedeligt på samme måde som en hurtig bil, der ikke kan andet. Og de hurtige biler, der ikke kan andet, dem frygter jeg bare, der kommer mange flere af med elbiler. Men ja, det er ligesom, jeg har heller aldrig forstået folk, der sammenligner for eksempel en Tesla Plaid med en Aventador SVR. Og så siger jeg, men Teslaen den er hurtigere fra 0 til 100, og det er den bedre bil. Nej, stop. Stop! Og sådan det. Alle det følelser og alle det feedback, du får fra en Lamborghini, er noget, bare noget helt andet. Og det vægter jeg sgu rimelig meget højere, end at der er 0,5 sekunder hurtigere. En ting, som den her bil den så ikke helt har, det er lyden. Den er sgu ikke helt med den. Jeg tror, den har noget fake lyd herinde, og det er sådan lidt... Men altså, det er også bare en 4-cylinder, og jeg ved ikke, hvor meget man kan bede om. Eller så, hvis det ikke er fake lyd, så har den i hvert fald nogle kanaler, der skover noget motorlyd ind og ud fra motorrummet af. Men det er bare ikke det fedeste lyd, den skubber ind, synes jeg ikke. Altså, det er bedre end ingenting. I øvrigt, så er der en fremragende ting ved den her bil, som alle andre hader. Og det er knappen til sædevarme. Jeg elsker det. Altså, den ligner noget fra 90'erne. Det ligner bare noget, de har rykket direkte ud af en Hilux. Det kan sgu være, de har gjort det. Og for mig, der kan det bare et eller andet, den her analog fornemmelse. En bil med en knap. Jeg savner sgu knapper nogle gange i nye biler. Jeg lyder som sådan en anden boomer. Sådan rigtig sådan en... Jeg er sådan lige fyldt 55, du ved. Og det var bare meget federe, da jeg var ung. Det er sådan, jeg tror, jeg lyder lige nu. Den måde, man ligesom kan mærke den rundt i et sving på, det er bare fremragende. Hvordan man føler sig i fuld kontrol, og den er alligevel sådan lidt, som om bagenden, den er sådan lidt let i det, og den giver sig sådan en lille smule, så man kan sådan lege med den. Men uden at det overhovedet går galt, for det kan sgu knap nok gå galt med de her hestekræfter her. I Hagen Cars har vi sgu jo fået en ny webshop, mand. Det kan være, hvis du vil til podcast og så videre, så tror jeg, at Nelson har nævnt det. Men det er Kasper. Og Kasper, han går egentlig lige så meget i biler som alle os andre. Men han har sgu aldrig rigtig kørt i noget, der sådan var hurtigt. Så da vi skulle ud og hente den her, så tog jeg ham med, så han lige kunne få den tur i den. Og det filmede jeg faktisk, for jeg tænkte bare, at det er en sjov reaktion på en mand, der synes, at en GR86 er også i ovenikøbet er hurtig, fordi han er vant til at køre en Golf 1'er med 50 heste. Så det smider jeg lige ind her. Sådan der. Sådan der, så satte du dig bare lige ind. Hvad skider du på? Det er ægte vogn, jeg skal prøve at køre. Ja, ægte vogn. Kasper, hvad er det mest sportslige, du har kørt i dit liv? Hvor jeg selv har kørt den? Ja.
Udover det her, så er det, det må være min svigerfælders Ford Kuga. En Ford Kuga? jeg har aldrig kørt hurtige biler. Altså, jeg har haft en Polo, og jeg har haft en Lupo. Altså, da jeg fik en vild bil, fik jeg en Ford med 115 heste eller sådan noget. Hise maskine. Så har han godt lidt med 50 heste. Jeg har aldrig kørt hurtige biler. Så det her, det er meget hurtigt for dig? Jeg synes, det er hisse. Hisse i vognen? Ja, og jeg er ikke vant til at køre biler hårdt. Altså, det er en hel verden for mig, der er ved at åbne op. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan styre det. Du får den bare tørre lige om lidt. Nej, det gør jeg fint nok, men jeg er ikke vant til det. Det er vildt. For mig er det en hissebil. Så synes jeg, du skal give den en på låget, faktisk. Synes jeg ikke på, ja. Ja, prøv lige at give den en på låget. Det er du sgu da pro til. Ja. Det er du sgu da skide god til, den her. Ja. Det er bare sådan en iskold, du bare sådan tager med en hånd på rattet i sving og sådan noget der. Hvad skider du på? Kæft, det er en sjov bil, det gør, ikke? Det var sådan en lille go-kart. Man kan bare virkelig mærke vejen og det hele. Ja, man kan sådan mærke det hele. Nu var jeg ikke sådan, jeg var selvfølgelig ikke mest erfaren til at køre hurtige biler, eller bare biler generelt. Men jeg synes, det fede den her bil her, den er lille, og den er tilpas hurtig for mig. Men den er også den er ret præcis i det. Altså, det gearskiftet er præcise. Du kan mærke vejen, når du kører i den. Man føler sådan, man kan stole på den. Jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det, men sådan, man føler sig sikker i den. Der er ikke sådan, selvfølgelig er der også nogle moderne hjælpemidler i den, men den er ikke har en eller anden pis. Nej, man kan regne den ud. Altså, det føler jeg, jeg kan. Ja, det er fedt. Det er ægte vogn, faktisk. Det føles som ægte vogn, ja. Den her bil starter ved omkring 500.000. danske kroner. Og det vil sige, at i Tyskland kan du få sådan en her for sådan helt ærligt 240.000 kroner eller et eller andet. Det synes jeg fandme er meget billigt for pengene. Jeg ved godt, at så får man selvfølgelig ikke mærket, og det er en Toyota og pis og lort, men det vil jeg sådan set skide på. 2 days later. Det skulle blive en mandag, og jeg skal aflevere bilen. Det er egentlig sådan lidt trist. Men det slog mig sgu bare lige, at jeg har noget slik at snakke om sådan en Toyota som sådan generelt. Fordi fuck, jeg har altid synes Toyota var dødssygt og fornuftige biler, og Toyota Avensis og pis og lort. Jeg ved godt, der har været den tid i 90'erne, hvor det ikke var sådan, men ligesom på det seneste, der har det i hvert fald været sådan. Og så kommer GR-afdelingen, altså Gazoo Racing, deres racerafdeling, og får deres egen. Sådan ligesom M-afdelingen, kan man sige, eller AMG-afdelingen. Så laver de bare sindssygt fede biler. Altså, hvad sker der lige for det? Så kommer der bare GR Yaris, Supra, GR86, GR Corolla i USA. Det er sindssygt. Det er fandme fedt, at nogen laver biler som dem. Sådan drivers car biler. Uden sådan at fokus er på den nye sindssyge skærm, de har i, eller den nye vilde lane assist funktion, eller et eller andet latterligt. Det kan jeg fandme godt lide. Men nu må jeg sgu ud og tage afsked med den. Det bliver Niels nok glad for, så skal han ikke høre mere på mig. Snakker om den gang lort, som han sikkert vil sige. Jeg tror, at den her bil her, den fortjener titlen ægte vogn. Titlen over dem alle. Det er meget vigtigere end årets bil og alle mulige lande. Ægte vogn. Det var sgu så alt for den her gang her fra Lauke på 55, der åbenbart bare synes, at al teknologi i biler er nederen. Det synes jeg faktisk egentlig ikke. Der er sgu mange fede ting. Altså, jeg kan egentlig godt lide, at den her den har en skærm, for eksempel. Og man kan høre Bluetooth-musik og alle mulige vildt moderne sager. Men hvis jeg skulle vælge mellem det og en bil, der kører fedt, så vælger jeg en bil, der kører fedt. Det var alt for Boom & Lauke.